Sparky is ziek! Wat een slags hik? Ja, dat is gewoon wel een beurs. Den hækkebøvs! Åh, hvor er det nuttet! Åh, jeg er sikker på, at nok skal blive rask, Hitch, som Elderflower siger. Vise vasser, det er bare gasser. Okay, det var knap så nuttet. Han har hækkebøvset hele morgenen, og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Kom nu, Pony, jeg bliver nødt til at hjælpe en stakkels dragefar. Jeg kender et gammelt enhjørningeremedie, der godt kunne hjælpe. Jeg er sikker på, at jeg har en opskrift et sted. Og der er det her særlige showbiz-trick. Bare rolig, venner. Jeg ved præcis, hvad vi skal gøre. Et par højtflyvende stunts skal nok ryste hækkebøvserne ud af dig. Du har det sikkert allerede bedre, ikke? Wow! Spaghetti lige fremme! Seks bananer, en smule sennep, chokoladekrømmel, tandpasta. Det virkede! Du gjorde det! Havklask, havspark, Hitch han hopper op. Sunny, hun er glad. Hold nu vejret. 1, 2, 3. Rust din hale, bøj din knæ. Smid lidt peber rundt omkring. Giv ham så et chok, så er det pingeling. Det var ikke skræmmende nok. Nå, men så må vi jo hellere prøve noget. Lad os prøve med nogle stemmeøvelser. Bare gør, hvad jeg gør, okay? Træk vejret. Og... mi-mi-mi-mi-mi-mi-mi. Mi-mi-mi-mi-mi-mi. Ja! Og nu... ma-ma-ma-ma-ma-ma-ma. Godt! Og nu... Hvor nuttet! Ej, hvor vildt. Vi skal da synge duet. Au! Hey, det kan jeg nu godt have. Der er ikke noget, der virker. Og det er blevet værre. Er det en kæmpe stor svamp? Appelsinjuice? Hvad foregår der, Misty? Jeg har lige bemærket en kraftig bølge af drageild i Maretime Bay. Hvad er der med svampen? Hvad venter du på? Fang så den drage! Ikke i dag, kringler! Hvad er der galt med din mave, Marker? Jeg vil ønske, du kunne sige, hvordan jeg kan hjælpe dig. Nå, du viser mig, det gør du ikke. Sparky, god dreng. Sunny, maden kan kurere ham. Selvfølgelig. Alle sammen, tag lidt af det hele. Nu skal vi lave en virkelig klam smoothie. Det virkede jo ikke. Han eksploderer! Hitch! Sparky! Hvor er jeg glad for, at du har det bedre, Marker. Du gjorde mig altså virkelig bange lige der. Nå, hvor er han? Hvor er min drage? Misty, hvad er der sket? Hvad har du spist? Jeg har ikke lyst til at tale om det.